kreativt indslag. I vores arbejde med den skriftlige opgave har vi som gruppe inddraget vores individuelle erfaringer. Dette førte os til en voksende interesse for de forskellige børnesyn, der ligger bag mødet mellem kulturer. Vi har gennem samtaler i Team 8 fået et større indblik i, hvordan det er at møde den danske børnehavekultur, hvis man kommer fra Kina eller Syrien. For at få en bedre forståelse af barnets perspektiv, har vi lavet en lille film som oplæg for en faglig drøftelse i klassen. Filmen har til hensigt at vise, hvor forskelligt børn kan reagere på en pædagogisk handling, afhængigt af det børnesyn, de vokser op med. Hey, skulle vi ikke lege teater, ligesom det vi så? Skulle vi ikke lege julemanden? Ja, det lyder meget spændende. Hvem vil være julemand? Jeg vil gerne være julemand. Du kan være julehuen. Ja, jeg kan være julehuen. Så kan det her være scenen. Ja. Yay! Okay. Jeg er julemand. Ho, ho, ho. Jeg var også en julegave. Ej, stop. Jeg ved ikke lige, hvad der sker her. Det er i hvert fald ikke en ordentlig leg. Jeg tænker, at vi stopper nu for i dag. Ikke? Jo, så kommer I bare med ud. Ja. Nej, vi stopper nu. Nej, det var lidt sjovt. Nej, ikke mere dag. Du bliver sur på mig. Nej, vi kan ikke til dig. Ja. Vi vil ud. Jeg skal gå ud nu. Ja, vi stopper nu. Ja, vi stopper lege nu her. Okay, Fitte, jeg skal nok lytte til dig, og du bliver ikke sur på mig. Nej, jeg skal nok gå ud. Vi går ud nu. Vi prøver lige at stoppe scenen her, fordi i den her situation, der vil det være godt som pædagog at have et barns perspektiv for øje. Hvad pædagogen måske overser her, det er måske, at Nusiba ikke nødvendigvis har kendskab til demokrati, da børnesynet i Syrien ikke har at danne barn som demokratisk medborger som mål. Og ser man, at Jar ikke ud fra hendes perspektiv må gøre noget ulydigt eller få skældt ud af pædagogen. Så vores spørgsmål til jer, det er, at hvordan kunne pædagogen have mødt både Nusiba og Jar ud fra deres børneperspektiv?